er dejligt med en gåtur. Nu skal jeg bare hjem og se Marianne og spise røde pølser. Hvem er du? Benny. Hulemand! Nå, men så farvel, hulemand. Det lugter af sved, som om der ikke har været i bad i 100 år. Jeg har allerede været i bad 1 gang i år! Puha, så giver det god mening, det lugter sådan. Du gør hulemand rigtig sur! Nu hulemand spise menneskedreng! Vent. Hulemand mangler krydderier. Hulemand går lige op og købe nogle krydderier. Du bliver bare der. Det var et eller andet, jeg bare kunne. Du er klar til at spise dig, ven. Hvor er du? Hallo? Jeg er lige her.